Velkommen til Spanien. Det er min lille præsentationsvideo af vores lejlighed. Så nu går vi indenfor. Og her kan I se vores kompleks ting. Første, dem er der mange af. Men det er vores lille. En, som vi deler med en 6 andre familier eller sådan noget. Så kommer vi ind i vores lejlighed. Det her er vores stemmeværelse. Vi har en lille fransk altan. Og vores eget toilet med 2 vaske. Yeah. Og så når man lige tyrer sig, så kan man lige sidde med det ude og kigge ud på Spanien. Det er dejligt. Ja. Går vi hen til vores altan. Og der kan vi se en smule Spanien. Og man kan næsten ane noget pool også. Det kan man ikke helt. Det kan man ikke til. Nede ad gangen til højre har vi de 2 andre værelser og toilettet overfor. Herinde har vi en lille stue med tv, hvis man skulle have lyst til det. Det har vi sjældent, men der bliver ligget lidt i sofaen en gang imellem. Og et lille bord også, og sådan noget. Det er der vores køkken, hvor vi laver vores mad. Skal vi se. Fik jeg lige det med. Nu kommer vi til det spændende. Her er vores altan. Ja. Have you seen that view? Det er Stine. Og her sidder vi og spiller kort og terninger om aftenen. Og her er den første pool. Og længere nede kan man se, der er 3 mere, der ligger i forlængelse af hinanden. Og her kan vi få den sidste udsigt. Håber I hygger jer.